Hvis du bare vil fortælle historien helt fra starten af. Det var den 11. august 2013, og jeg var lige startet på Lemvig Efterskole sammen med min gode ven Jesper. Hej, velkommen. Tak. I er allerførst. Der var nu gået en måned, og jeg havde desværre ikke snakket særlig meget med Jesper. Hej Jesper! Hej Signe. Er du faldet godt til? Ja, sådan nogenlunde. Altså, jeg savner godt nok den gang, hvor det bare var dig og mig. Men... Ja, men altså, jeg har jo også Brian nu, så jeg har ikke lige så meget tid længere. Jesper synes nok, det var lidt underligt, eftersom Brian og jeg lige var blevet kærester. Men selvfølgelig tilbragte vi en del tid sammen. Hej skat. Hej Brian! Hvor skal du hen? Jamen i anledning af det gode vejr, så tænker jeg alligevel smutte ud og nyde det. Jeg smutter også nu. Jamen, jeg skulle... Jamen... Ser du ikke lige noget musik på, skat? Det kan jeg da godt. Den er mega pæn, den her. Har du tegnet den? Hvad er det for noget? Må jeg ikke lige se en gang? Det ligner det også to. Den kender jeg godt nok ikke noget til. Hey, Jesper? Jesper? Hvad? Hvem er Jesper? Lige meget. Jeg skal ned og spille brødbold med Claus og Jensen ud, så vi ses, skat. Hej Signe. Hej Jesper. Men ved du hvad, jeg synes ikke, Brian han er nogen særlig rar fyr. Hvad mener du med det? Han er ikke rar at være sammen med. Så er det da godt, det ikke er dig, der skal være sammen med ham. Men jeg ser dig aldrig nogensinde mere. Du bruger al din tid sammen med ham. Jamen, han er min kæreste for Guds skyld. Selvfølgelig vil jeg gerne være sammen med ham. Det skal du da ikke bestemme. Kan du ikke gå ud og finde nogle andre, du kan være sammen med? Jeg savner dig sgu, altså. Jesper? Jesper? Ja, drenge! Hey! Så? Det tog sgu sin tid. Du er alt for meget sammen med den trunde. Jamen det er jo lige meget. Jeg er jo nu, så skal vi spille eller hvad? Ja, det kan vi godt. Så skal du være sammen med mig. Okay. Og du skal med en beredet på at få nogle bank. Hold nu kæft, mand. Er det tror ikke på ovnen, der var? Prøv at se der. Banken. Ja, det er godt det der. Ja, kom nu skår. Kom nu, der er så. Det skal. Signe, tak fordi du delte din historie med mig. Det var rigtig fint. Men jeg sidder her med navnelisten fra din skole, og der ser altså ikke ud til at være nogen dreng, der hedder Jesper. Jo, hvad? Jo, der gør. Jeg har været venner med Jesper i mange år. Det må være en fejl eller et eller andet. Der er en Jesper. Altså, det tvivler jeg på. Jeg har snakket med din rektor, og han bekræfter, at Jesper, han går ikke på Lemvig Efterskole. Jo, jeg startede sammen med Jesper. Vi startede sammen. Kan du huske, hvad han hedder til efternavn? Han hed... Jeg ved det ikke. Nej. Nej. Kan du huske, hvor han bor? Jeg ved det ikke. Altså Signe, der har aldrig eksisteret en Jesper.
Der stod ingen Jesper på gerningsstedet. Der var kun dig, Signe. Kun dig.